Så vent. Den rutsjebane ser drønfin ud. Men hvad med at tilføje et løjerligt loop i V, hvor man vender på hovedet? Indbyggerne i Luniborg vil elske det. Jeg siger, de vil elske det. Vi er nødt til at foretage på ændringer, men jeg tror, vi klarer den. Vi får den fikset for dig og borgerne. Lunichakket klarer altid ærterne. Jamen tak, kanindreng. Lad os give den et løjerligt loop. Ombygning, men det løjerlige loop er klar til affyring. Og jeg er også klar til affyring. Så skal der vendes op og ned. Det var virkelig sjovt. Det løjerlige loop er et hit. Lille mel, det er noget af et loop. Der er noget andet, som de skønne folk i Luniborg vil elske. Vandrutsjebanen skal dele sig i to baner. Så tager jeg ikke af mine hanetæer. Den ene side fører til poolen, den anden side fører til de der toiletter. Dobbelt så sjovt. Hvad siger I så, hva? Jeg tror ikke, det vil virke. Jeg tror, jeg har fået lidt vand i mit øre. Det lød ligesom om, du sagde, at luniborgensernes idé om at dele rutsjebanen i to ikke vil virke. Vi kunne aldrig finde på at svigte borgerne i Luniborg. Sådan skal det lyde, kanindreng. At dele rutsjebanen lyder besværligt. Jeg er enig, Pelle. En rutsjebane, der slutter lige ved toiletterne, det var ikke en del af planen. Jeg forstår, men jeg vil gerne sørge for, at både indbyggerne i Luniborg og borgmesteren er glade. Vil I ikke elske en rutsjebane, der looper og deler sig? Faktisk. Det vil jeg i den grad. Lad os dele den rutsjebane. Jeg tæller for vandet! Og nu helt op for det, Pelle. Vi skal bruge vand nok til, at det kan løbe ned i begge sider. Hvis du siger det... Stikker! Skru ned for vandet! Jeg har brug for en hånd. Oh, my God.